betyder fjeldgængere. Og det er folk, som har vendt verden ryggen, fordi de har oplevet noget, de ikke kunne leve med. Stille, musestille, listede han op til huset. Hvad er der derinde? Han prøvede at banke forsigtigt. Og hvis man fangede et rensdyr, så skulle man selvfølgelig give den nye såler, fordi man vidste, at et rensdyr altid vandrer så lange afstande. Det kan gå fra Østgrønland til Vestgrønland. Og man gav mos til væger og smukke gaver, og man sang sange til ære for dyret. Og på den måde, så havde dyrene lyst til at lade sig genføde. Illit Angagor. De kaldte på ham. Hvad? Ved du ikke, hvordan man rejser ned til havets mor? Emmanuel. Hiya, hiya.